står uforstående over for, hvad der er sket, og man er oprevet og bestyret over, at det kunne finde sted. Altså, vi hørte nogle brag eller et eller andet, og vi hørte en, der skreg og grinte hysterisk. Vi har på den 35-årige bopæl i Silkeborg fundet en afskedsbrev. Jeg vidste ikke rigtigt, hvad det var, der foregik. Simpelthen en gal mands værk. Så siger vi scene 1, indstilling 1, take 2. Det er tirsdag den 5. april. Det er dejligt vejr. Solen skinner ind ad vinduerne, kan jeg huske. Som rigtig aprilvejr. Og så da klokken er omkring 11, så skal vi tilbage til undervisningslokalet, men jeg sidder lige og snakker med min gode ven Claus. Vi tænker, når vi alligevel bare skal op og male, så kan vi godt lige drikke resten af kaffen og snakke lidt færdigt, så det gør vi. Blev bare hjemme. Ikke lavet store. Bare ned. De andre, de begynder sådan så småt at forlade rummet, og der bliver mere stille, og vi sidder egentlig bare der og småsnakker. Og så hører vi det her høje knald. Det lød måske som om nogen smækkede en dør hårdt i. Det tænker jeg ikke lige over, at jeg snakker videre. Men Claus har reageret på det, og han kigger på mig sådan intenst ind i øjnene. Og han siger, der er noget galt. Så hører vi, der begynder at ske noget sådan inde i lokalet ved siden af, og der kommer nogen løbende, og en af dem, der kommer løbende ind, er Rikke, som er vores studiekammerat fra holdet. Hun råber, I skal se at komme ud, der er nogen, der skyder. Claus tager fat i min arm og rykker mig sådan nærmest over bordet og siger, så løber vi. Han løber ind igennem køkkenet, så vi kravler hen over den der åbning, hvor man kan stille sine bakker. Vi skynder os derind og kommer hen over kop og tallerkener og får sylet vores tøj til. Jeg kan huske den der fornemmelse af opvaskevand og kaffe og sådan noget, der trænger ind i tøjet. Jeg kan ikke huske, at jeg bliver særlig bange. Jeg er egentlig bare optaget af at følge efter Claus, og jeg stoler fuldstændig på, at han ved, hvad vi skal. Så vi løber ind igennem det der køkkenområde, som jeg husker det selv ret tomt. Jeg oplever det, som om vi nærmest er de første, der kommer ud fra lokalet. Vi løber op ad trappen, og så kommer vi op til indgangsområdet i bygningen. Og Claus han løber hen til en telefon, som er i hjørnet. Så står jeg alene derude på gaden og føler mig meget mærkelig. Helt i tvivl om, hvad der egentlig skete. Og hvorfor kommer Claus ikke ud? Og der er helt stille ude på gaden. Ikke en lyd. Der er ingen mennesker, der er ingenting. Og jeg har stået i lang tid sådan at være i tvivl om, hvad jeg skulle gøre, fordi burde jeg gå ind i bygningen igen og kigge efter Claus? Men det tør jeg jo ikke. Burde jeg gå ind og hjælpe nogen? Det tør jeg heller ikke rigtigt. Skal jeg bare gå derfra? Jamen, hvad nu, hvis der er nogen, der kommer ud, som har behov for hjælp? Så bliver jeg egentlig bare stående og venter. Indstilling 1, take 2. Der var ny tur, og opgaven løb på Skuddrama og Aarhus Universitet. Vi lander og kommer frem, og vi kan godt se, at der er noget panik i området, men alligevel en vis ro. Og ganske lidt politi på stedet. De snakker lige internt om, at skal Benny med ind? Han er jo næsten udlært om 4 måneder, så du skal med ind, knægt. Så kan Torvald komme ind med borgeren. Vi holder et stykke derfra og afventer. Så kommer der en betjent løbende. Vi skulle følge med, for der var folk, der havde brug for hjælp. Jeg får vores genoplivningskuffert over skulderen, og så løber vi efter ham. Og så går det jo faktisk rigtig stærkt, og vi forventer jo bare sådan
en stresset elev måske har gjort ondt på sig selv, og så bliver realiteterne jo fuldstændig anderledes få minutter senere. Og så skal vi så ind igennem et lille bitte kældervindue ned i køkkenet, viser det sig. For enden af gangen er der så en dør, og så kan vi se, der ligger tilsyneladende en person på tværs af døren. Vi kan bare lige se benene og noget af overkroppen, så min makker og jeg træder ind over patienten, før vi ligesom kan få syn for sagen. Og derfra så går alt i slow motion, kan man sige. Og så bliver det kørt ind med 1000 km i timen indtrykkende. Der lå en ganske ung, formodentlig engang en meget, meget smuk ung kvinde, som var blevet skudt på Klodshold. De er jo bare rejser og flygtet i panik. Dem, der når at opdage, hvad der er i færre, og så er der jo en, der desværre ikke opdager præcis, hvad der er i gang, som stikker hovedet frem og spørger efter, hvad der sker. Og det var så det sidste, hun gjorde. Fordi der blev hun simpelthen decideret likvideret. Ja. Jeg kommer videre i et andet rum og finder endnu en ung kvinde, der ligger livløs på gulvet. Også ramt i ansigtet, men er ikke skudt i stykker på den måde, men vi kan godt se, at hun er ramt i hele ansigtet og er livløs. På modsatte side af bordet, der har hendes veninde så siddet. Og hun ligger så i, hvad jeg først går op for mig senere, i aflåst sideleje, og tænker også, der har vi så inde med, der er skuddræbt her. Det er da helt vildt forfærdeligt. Og så tager vi ved hende, og så rømmer patienten sig. Og det er ambulancefolken, vi er her for at hjælpe dig. Og først der giver patienten sig til kende. Det er faktisk sådan, at hun har forsøgt at spille død, og har i situationen, da hun opdager, at der er ro, lagt sig selv i aflåst sideleje. Da vi konstaterer, at hun jo stadigvæk er i live og bløder fra hals- og skulderregionen, så er det klart, at vi forbinder blødningen og prøver faktisk også at holde hende lidt i hånden og forklare hende, at vi var der, og vi skulle nok hjælpe hende. Og det eneste, hun egentlig bad om, det var, at jeg løftede hende op og tog hende væk. Samtidig med, at vi også etablerer iltbehandling til hende og får ro på, så for at skåne hende, så vælger vi faktisk at lægge et tæppe over veninden, så hun ikke kan se hende. Det er jo egentlig også helt uhørt at tildække nogen, der ikke er erklæret døde, men det var en beslutning, vi tog på stedet. Dengang der havde man det, der hed en nødradio, en stor betonklods af en radio, vi skulle kalde ud med for at kalde flere enheder. Vi var jo de eneste, der var kaldt frem som ambulance, og vi kunne godt se, at vi skulle i hvert fald have en mere op. Radioen kan ikke kalde ud, så min makker blev nødt til at sige til mig, at Benny, nu bliver du siddende og tager dig af patienten her. Og så går jeg ud og kalder efter hjælp. Og det, der jeg husker rent og bedst, det er den der larmende tavshed. Og så den der smag af død og blod og fortvivlelse. Da jeg forklarer hende, at området er sikret, og politiet er til stede, og vi er der for at hjælpe hende, så er det klart, så får man lige selv en streg for den der, ja, det regner man da med, det er. Vi er der hentet den der politiet. Undervejs i det forløb her, der kommer Torvald ind til os og siger direkte til os, hej, hvor er jeg glad for at se jer. Jamen, de har sgu ikke fundet gerningsmanden. Og han sad jo i toiletterne ved siden af det køkken, vi kravler ind igennem, og havde skudt sig selv. Det var slemt at have den i mente, at man ikke har været helt sikret. Og der går en rumtid, synes jeg. Det er formodentlig ikke ret lang tid. Så kommer der en anden ambulance sammen med min makker, og de går i gang med at forsøge at se, om de kan gøre noget ved den patient, der ligger ved siden af. Jeg har da senere set kvinder i øjnene, men det har aldrig nogensinde opnået at være lige så intens som hendes blik. Og jeg vil vædde med, at hvis hun trådte ind ad døren i dag, og hun kiggede mig i øjnene, så ville jeg vide, det var hende. To unge studerende blev i formiddags myrdet af en sindsforvirret mand, der gik amok med et oversaget jagtgevær. Kender man ikke forbindelsen mellem drabsmanden
og de dræbte. Den mand, der i går skød og dræbte 2 kvinder på Aarhus Universitet, havde planlagt mordene dagen i forvejen. Det var kun snarrådighed, der hindrede, at den 35-årige ikke dræbte flere end 2. Alle forsøgte at finde ud af, om det var deres bekendte, der var blandt de dræbte.